Hej alle sammen, velkommen til den her video. Mig og Digte, vi skal til, opvisning, altså ikke hvor vi får medaljer, men bare sådan lidt for sjov. I morgen, så ja, vi vil bare lige starte introen nu. Så. Okay, mig og Digte, vi kommer herover nu, vi skal til ind, men til en march, og Digte er lidt derovre, så. Nu er vi ude på den der står deroppe. Ja, okay. Okay. Digte! Nå. Digte lige at gynge. Jeg ved det ikke, men jeg kan godt lide det. Altså, det gik lidt dårligt til kommer. Ej, fuck! Jeg hopper af. Nej, du gør ikke. Jo. Hop. Okay. Øj, Digte, er det sjovt? Pia, det er fordi, jeg skal også lige op og have mine sko. Skal du have dine sko? Jeg har ikke sko. Og min pen. Nå, okay, jeg skal bare lige have et sko. De pen. Nu er vi på vej op i normal. Hvad? Nej, jeg vil også med. Okay. Hej. Hej. Åh, man kan se min top. Det er til det YouTube-channel. Ej, hvor det bare... Ja, vi er på vej op i normal. Jeg føler, at det ligner et æg lige nu. Det gør du også. Nå, men vi er oppe på vej. Kan vi ikke tage gummi? Ja. Og vi skal lige præsentere os. Det her er Digte. Nej, gummi. Jeg er mega det der bil er følsom. Bang. Jeg er Lærke, fordi jeg tager Emma. Ja. Det går. Okay, kør. Ej, Digte af! Gør det ondt, Digte? Det gør ret ondt, men det går. Ej, jeg føler lidt, vi er dumme. Ej, okay. Og vi er inde i en lille lige nu.
Vi skal have en kringle. Og Digte, hun står bare derovre alene. Hvad er det, du køber? Jeg skal have sådan en her. Hun har købt sådan en, der er pizza-ting. Har du overhovedet penge med? Ja. Og jeg har lige købt is til alle pigerne. Jeg er lige i gang med at smage. Og med det er sådan en orange is. Nej, appelsinsmag. Der også kommer nye med truffe, men den kan vi ikke lide. Jeg er lidt Big Mac. Jeg har spist det mest. Jeg har spist 2, altså. Jeg har spist 3 bidder. Hun har spist 2 is. Ja. Fordi jeg vidste ikke, at de købte den. Jeg vidste ikke, at de købte den. Og jeg har lige spist en kringle. Ja. Og så har jeg også købt slik. Hvis vi ikke kunne se det. Som vi skal taste test. Hej guys. Okay, nu filmer jeg lige. Fordi jeg er så god til det. Okay, det skal sige sådan der. Altså, det er skørt. Nå, eller hun døde. Mig. Mens det er, jeg laver popcorn. Nå, okay. Fordi det... Jeg laver bolle! Jeg filmer den! Sådan der! Jeg ligger... Emma, pas på. Nej, men jeg har... Jeg har lige lidt til. Og så... Emma, pas på. Hvad er det, du skal? Nej! Gå væk! Kør! Kør! Så ikke bare det var lige. Ja! Det er så god, Anna. Okay. Vi skal arbejde. Og vi kan... Digte! Altså, Digte! Digte! Hej! Digte!